Jeg har i HF Matematik. Vi skal kigge på et bevis her, og det er som der står bevis for formel for stigningstal. Og vi har jo brugt den her formel, I ser hernede, a lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 nogle gange. Og nu skal vi prøve at argumentere for den. Og det er jo sådan i matematik, at når man bruger nogle formler, så skal man også argumentere for, at de rent faktisk er rigtige. Og det vi skal argumentere for, det er skrevet ned her, at hvis man har en lineær sammenhæng, og de ser jo sådan her ud, y lig med ax plus b, hvor grafen for den går gennem to punkter, og de hedder så x1 og y1 og x2 og y2, så kan man finde stigningstallet, og det kalder vi jo a heroppe i regneforskriften, stigningstallet a, det kan man beregne ved hjælp af den her formel. Og det er det, vi skal vise. Vi skal altså vise, at hvis vi har sådan en lineær sammenhæng her, og hvis vi har to punkter, der ligger på grafen på den, så kan a beregnes på den her måde. Inden vi går i gang med selve argumentet eller beviset, så skal vi lige kigge på en ting, nemlig hvad vil det sige, at det her punkt her, for eksempel, ligger på grafen for sådan en lineær sammenhæng. Så det finder jeg lige et ledet papir her, og prøver at vise lidt om. Så vi skal altså have fat i en lineær sammenhæng, og der kan jeg tage for eksempel den, der hedder y lig med 2x plus 5. Sådan der. Så kan jeg tegne grafen for den. Det er jo en linje med stigningstal 2 og skærer 5 på y-aksen. Så jeg laver mig lige et koordinatsystem her. Og så kunne den se sådan der ud, skærer her på y-aksen i 5, og 1 ud og 2 op. Så det kunne være grafen for den her. På den graf, der er der et punkt, der hedder første koordinat 3 og anden koordinat 11. Og hvordan kan jeg nu vide, at det her punkt, det ligger på den her graf? Jo, det kan jeg, fordi at 11 her, det er jo en y-koordinat, så hvis jeg sætter den ind på y's plads, altså skriver 11 lig med, så står der 2, og så gange, et skjult gangetegn, og så x, og x her, den er 3. 2 gange 3 plus 5 plus de 5 der. Og det her, det passer. Når jeg sætter x-værdien 3 ind, så hvis jeg ganger med 2, det giver 6 plus 5, så får jeg y-værdien 11. Altså når jeg i min ligning heroppe sætter min x-værdi 3 ind, så får jeg 11 ud som y. Det er det, det betyder, at punktet med første koordinat 3 og anden koordinat 11 ligger på den her linjes graf. Ikke? At hvis jeg sætter 3 ind som x, så får jeg 11 ud som y. Jeg kunne forsøge mig med et andet punkt. Jeg kunne forsøge mig med 5 og 16 og tjekke efter, ligger det punkt her på min linje her. Jeg skal så tage x-værdien og sætte ind her. Så, og y-værdien skal sættes ind til venstre, så jeg tager 16 som en ny værdi. Det er jo altid den, der står nummer 2 i punktet. Lig med 2 gange min x-værdi på 5 plus 5. Og det her til højre, det regner altså ud. 2 gange 5, det giver 10, plus 5 mere, det giver 15. Op til venstre står der 16. Så det passer ikke. Det er ikke rigtigt det der, at 16 er lig med 15. Og det betyder, at det der punkt der ligger ikke på grafen for min linje der. Det vil ligge et andet sted. Hvis jeg skulle have den rigtige anden koordinat her, der hører til 5, så skulle det være 15, fordi at det giver nemlig 15, når jeg sætter x til at være 5 i min linje. Så jeg kunne altså tilføje, at punktet hedder 5 og 15 passer ind. Ikke? Hvis jeg gik herind til 5, ikke, så skulle jeg op til 15 for at være på grafen, og ikke 16, som jeg forsøgte mig med det her punkt. Så det er altså det betyder, at når man har en linjes ligning, og det punkt ligger på grafen, det betyder, at hvis jeg sætter y-koordinaten ind som y, og x-koordinaten ind som x, så passer lighedstegnet her. Ja. Lad os gå tilbage og begynde vores argument heroppe. Det er det her, vi skal kigge på. Vi skal have en lineær sammenhæng og to punkter, der ligger på grafen for den. Og når nu vi skal lave et lille bevis her, jeg rykker lige lidt ned, sådan her. Altså argumentere for, at den her formel gælder. Jamen så skal vi netop bruge det der med, at x1 og y1,
det er punkter på grafen for den der. Og hvad var det betød? Jo, det betød jo, at hvis jeg tog y-koordinaten y1 og sætter ind på y's plads, så er det det samme som, hvis jeg tager x-koordinaten x1 og sætter ind på x plads. Så det vil sige, at jeg kan skrive her, at der gælder. Og jeg skal lige en lille smule ned, at y1 er lig med a gange x1 plus b. Og det er fordi, at punktet x1, y1 ligger på grafen for min linje. Derfor hvis jeg sætter x1 ind på x's plads, og så ganger det med a og lægger b til, så får jeg y1 ud som en ny værdi. Vi har jo et punkt mere heroppe, der ligger på grafen for min linje. Og det betyder selvfølgelig det samme, at y2 ind på y's plads, så svarer det til at sætte x1, eller x2 ind på x's plads. Så jeg kan altså skrive her, og der gælder også, at y2 er lig med a gange x2 plus b. Sådan der. Der er simpelthen brugt, at de to punkter der, de ligger på grafen for den linje, der hedder y lig ax plus b. Så hvis jeg sætter x1 ind, så får jeg y1 ud. Hvis jeg sætter x2 ind, så får jeg y2 ind. Så jeg har altså, at der gælder den der ligning og den der ligning der. Jeg gør så det nu, i mit lille bevis her, at jeg tager det, der står her, og trækker fra det, der står her. Og jeg gør det på den måde, at jeg tager venstre side og trækker fra venstre side her. Så hernede der får jeg y2 minus y1. Så har jeg taget venstre side her og trukket fra venstre side her. Det må så være det samme som, hvis jeg tager venstre side her. Det er højre side her. Og trækker fra højre side her. Altså, hvis jeg skriver ax2 plus b minus ax1 plus b. Fordi her der står y1 og ax1 plus b, det er det samme, ikke? Og det står der. Og der, de er ens. Og tilsvarende y2 og ax2 plus b er ens, så hvis jeg tager y2 minus y1, så må det svare til det her, som var det samme som y2, minus det her, der var det samme som y1. Så de to der kan altså skrives sammen til sådan en ligning, og det vi skal nu i resten af opgaven, eller i resten af beviset her, det er at isolere A, og så se om ikke vi rammer den form, vi gerne vil have. Første led i at isolere A, det er at hæve de her parenteser. Så jeg skriver her y2 minus y1, det står der til venstre, lige med. Den første parentes, der står ikke noget uden foran den, så det er en plusparentes, så den kan jeg fjerne uden at der sker noget, for det kan man jo med plusparenteser. Den næste, det er en minusparentes, og der skal man jo huske at ændre det fortegn, der står inde i parentesen, så den kommer til at hedde minus ax1 minus b. Sådan der. Så har jeg hævet de to parenteser. Så her der står der plus b, og her står der minus b. De to b'er der, de går ud med hinanden. Så det vil sige hernede, der kommer til at stå y2 minus y1. Det er jo min venstre side, den har jeg ikke gjort så meget ved endnu. Lige med, så står der ax2 minus ax1. Så har vi fjernet b'erne, fordi de gik ud med hinanden. Næste led her. Vi skal huske, at vi vil gerne isolere A, og der står A her og her. Jeg vil gerne have, at der kun står A et sted på højre side, så jeg vil lige lave et lille trick på højre side, kan man sige. Jeg vil nemlig tage A, og så sætte uden for en parentes, hvor der i parentesen står x2 minus x1. Og hvorfor må jeg det? Jo, det må jeg, fordi det her, det er det samme, som der står heroppe. Fordi der står jo et gange her mellem A og parentesen. Så hvis jeg tager A og ganger ind i parentesen, så får jeg et led, der hedder ax2, det er det, der står der, minus, det står der, A gange x1, det står der. Så altså, hvis jeg ganger A ind i parentesen, så får jeg det samme som det heroppe. Så de to ting, der står der og der, det er faktisk det samme, bare skrevet på to forskellige måder. Så derfor så er hele den her ligning her, det er den samme som hele den her ligning der. Og jeg vil gerne isolere A, og der står et gange her.
og det vil sige, at alt det her, det skal jeg dividere med på begge sider, så får jeg isoleret A. Så mit næste trin her, det er altså at dividere her med x2 minus x1, og når jeg gør det på højre side, skal jeg også gøre det på venstre side. Og så går den der, og den der ud, de er ens. Og det betyder, på venstre side står der y2 minus y1, divideret med x2 minus x1, lige med, og højre side, der bliver bare det der a tilbage. Og så har jeg faktisk min formel. Fordi det var præcis det, jeg gerne vil vise. Jeg kan godt bytte rundt på de to sider af lighedstegn, så jeg kan skrive sådan a lige med y2 minus y1, divideret med x2 minus x1. Altså bare tage den her sæt herover, og den her sæt derover, det er det samme. Så dermed har vi vist vores formel heroppe fra vores sætning her i starten her, at a kan beregnes som y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, hvis man har to punkter, x1 y1, x2 y2, på sin rette linje. Ja, så det er beviset her.